Hej og hjertelig velkommen til endnu et afsnit. Et afsnit, hvor at, vi skal spille mere landsholdsfodbold for Iran. Det er jo altid lidt sjovt at se de her mærkelige lande, man ikke lige når vi spiller imod og spiller med. Vi spiller i den VM-kvalifikation Asien i gruppe 3, hvor vi er i gruppen med Qatar, Indien, Turkmenistan og Nepal. Og i dag der skal vi møde først Indien, og derefter skal vi møde Qatar. Det er en runde, hvor jeg faktisk tror, vi kan gøre arbejdet færdigt, hvis vi vinder Indien over Indien og Qatar, så tror jeg faktisk, vi måske er videre. Skal I prøve at se? Jeg tror, der er, jeg ved faktisk ikke, hvor mange kampe der er. Okay. 12, nej, ikke den der. Der. Må lige prøve at se. Nå, det var lige meget. Der er 5, det vil sige, der er 8 kampe. Og ja, men det gode vilje, så kan vi kvalificere os videre allerede i den her, eller i dag. Hvilket jo selvfølgelig gerne vil være. Det kunne være mega fedt allerede for den, for den afgjort at komme videre i vores kvalifikationsrunder. Og se, hvem vi skal møde næste gang. Det er ingen tvivl om, det bliver svære, hvis vi går videre herfra, så kommer nogle svære hold, og vi skal møde. Men jeg er optimistisk. Jeg begynder også at gå godt med Swansea, så så er der ingen tvivl om, at optimismen den er her. Den er her. Jeg tror, jeg godt kunne blive fyret for Iran, hvis at, jeg ikke går videre fra den her kvalifikationsgruppe. Det skulle være en meget overkommelig kvalifikationsgruppe, faktisk, synes jeg. Sådan når man lige ser modstanderne har spillet imod dem, så burde det være noget, vi kan spille imod. Nå, Indien spiller i lyserød, må det være. Ui, skud fra Indiens side. Spiller på hjemmebane. I Teheran, hvor nu har hjemmebane, ja. Så god temperatur, 32 grader i oktober måned. Det er jo ganske fornuftigt. Så ja, vi har fået 10 skud allerede i kampen, 3 på mål. Indien har ikke haft nogen på mål endnu. Så nu skal vi bare have nogle mål ind. Så er der, der. Kom så videre ud til Mohammedi. Og der er mål, sådan der. Det er blevet selvmål af Babu Thakur. Babu Thakur. For der var India. Så. Super. Nu har vi 12 point. 4 vundet kampe ud af 4 mulige. Det er jo fantastisk. Og der er en opfølging på, fra Saman Godos, som scorer til 2-0. Ja, ja. Det er da fantastisk. Og, tæt på et mål. Udmærket skud på målen, må man sige. Så er det Mohammed indover, og der er ikke nogen til at samle sig rigtig op. Det bliver pareret ud til et hjørnespark. Så er det Hai Safi. Ah, der sker ikke så meget mere med dem. Ja, ja. Før 2-0. 20 skud i kampen. de er ikke gode til at ramme mål, lad os sige sådan. 2-0 føring. Det er meget tilfreds. Vi fortsætter. Jeg ved ikke om vi kan nogen indiske fodboldspillere. Jeg tror aldrig jeg har hørt om nogen. Lige umiddelbart. Det skal være ærligt om. Hov, vi har en lille skade. Man selv lårskade. Ah, han skal nok ud så. Navid Naziri skal ind i stedet for, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad han er for en type spiller, men det skal nok gå. Kom så. Kamala. Nå, pres. For langt mere. Kom så. Naziri. Det er tæt på. Og der er mål. Sådan der. 3-0. Ja, vi cruiser ret godt gennem den her kvalifikationsgruppe. Det må man sige. Et mål er gået ind. Vi scorede 14 mål. Det er jo fantastisk. Sindssygt fantastisk.
Jeg tror, vi prøver at se, om vi kan spare lidt spillere nu. Nogle spillere, der er trætte, og som jeg tænker, vi godt kunne bruge i næste kamp. Jeg tænker, det er bedst bare at få skiftet nogle spillere ud, og så få bringt nogle andre i spil. Det kunne være, at vi havde nogle debutanter imellem. Det har jeg faktisk ikke lige undersøgt. Qatar, det lægger 3 point efter os. Det er den, der lige hele på os. Det er Qatar og mig, der skal afgøres imellem. Nu møder vi Qatar i næste kamp. Og jeg tænker faktisk, hvis vi vinder den, så ser det rigtig, rigtig godt ud. Kom så, få den væk. Videre frem. Sådan der. Og, der skal ikke så meget mere. Jeg tror, hvis det er snart det. Der er 20 sekunder tilbage. Den ekstra tid. Sådan der. Vigtig sejr. 3-0 over Indien. Bundrutineret kamp. Som vandt her. Fantastisk. Fantastisk. Næste kamp er så mod Qatar. En lidt anden modstander, tror jeg. I og med, at de ligger nummer 2 også har vundet nogle kampe. Så det bliver en spændende kamp. Forhåbentlig kan vi allerede sikre vores videre kvalifikation i kvalifikationen i den her kamp. Ja, se, hvordan det går. Så gælder det næste kamp i den asiatiske kvalifikation. Denne gang er det mod Qatar, som tidligere nævnt i afsnittet. Vi fik en højere kantspiller skadet. Det betyder, at vi har mest af spiller, og vi kunne ikke kalde ny ind, fordi der ikke var nogen direkte erstatning. Så jeg tænkte, ved du hvad, lad være med at kalde en erstatning ind. Vi er favoritter til den her kamp alligevel, og jeg tænker, at vi nok skal vinde. Så jeg har ikke valgt at kalde nogen erstatning ind, fordi jeg kunne hente en 16-årig spiller ind, men det tænker jeg måske også lige ung nok til landsholdet. Jeg tror ikke, det gør en helt stor forskel. Så Qatar, det gælder, og det er jo nummer 2 mod nummer 1 i gruppen nu. Så det bliver spændende at se, om vi kan fortsætte den stime ind i med Iran. Vi har ikke tabt endnu, i kvalifikationen i hvert fald. Skudt rigtig mange mål. Enkelt mål er gået ind på os. Og jeg tror faktisk, det var mod Qatar i den første kamp. Så det lover faktisk ret godt, vil jeg sige, for en videre kvalifikation i den asiatiske VM-kvalifikationsrunde. VM, som skal afholdes i 2026, er i Canada, USA og Mexico, der har lavet et værtskab sammen. Så jeg kan konstatere, at Trump ikke er mere præsident mere i USA, så tror jeg ikke, han er tilladt det der. Ja, der sker lidt her på banen. Vi har haft frispark, og vi har 4 skud og et enkelt skud på mål. Godt lige haft et enkelt mål nu her inden pausen. Tror jeg snart ikke, vi har haft en halvleg, hvor vi stod 0-0 i Iran her. Spiller i Doha, hvor der er 34 grader den 17. oktober. Så der er knald på varmen. Jeg er sådan en blegfis dansker som mig, der kommer ned og skal stå der i varmen og se en masse fodbold. Det er jo dejligt, at de kommer væk fra det regnfulde England og så kom til Mellemøsten og spille fodbold. Det er lækkert. Jeg tror, det blev til en uafgjort til halvleg 0-0. Ikke helt tilfreds. Synes da godt, vi kunne da godt sagtens have scoret et mål. Det synes jeg, at vores hold det fortjener. Også lige for at få lagt afstand. Der er ikke langt ned til Qatar, synes jeg. Ikke fordi vi kommer til at tabe mod hverken Turkmenistan eller Nepal igen. Dem tror jeg, vi har styr på. Og Indien, for deres skyld. Men derfor vil det være rart nok lige at kunne... Jeg synes, vi skulle kunne simpelthen gå ubesejret igennem kvalifikationen. Det kunne være lækkert. Det giver også nogle point til verdensranglisten. Der er ingen tvivl om, at jo højere på verdensranglisten, jo bedre. Jo bedre talenter får vi også til landsholdet en gang i fremtiden. Det betyder også noget for iransk fodbold generelt, og ansættelsen af de her iranske spillere, at deres landshold, det gør det godt. Så jeg vil gerne vinde kampen. Det er der ingen tvivl om. Det er det, jeg er ansat for. Kom så. Ja, det kommer nok til at knibe lidt med en sejr i den her kamp. Synes vi er lidt presset.
Jeg har ikke haft 19 skud, men der er ikke ret mange, der er gået ind i hvert fald. 8 på mål, det er heller ikke godt nok. Så er der hjørnespark. Ui, så scorede vi til 1-0 efter 83 minutter. Og der afgør vi vist kampen. Hans første mål, Szczesny, den centrale midtbane, eller forsvarsspiller, scorede til 1-0. Det betyder, at vi kom godt stykke foran, foran Qatar nu. 8 point, tror jeg det er, vi kom op på. Så det er jo fantastisk. Og det tror jeg faktisk, det gør, at vi har sikret vores, vores videre kvalifikation måske. Tæt på i hvert fald. Meget tæt på. Skal se. Ah, ja. Arh, vi er ikke kvalificeret videre nu, men vi er på ret kurs. Ser fornuftigt ud. Så det lover godt. Iran, godt stykke foran mod over Qatar, Turkmenistan og Nepal og Indien. Så vi skal fortsætte den gode steam her i Teheran. Vi kan se stadion her i baggrunden. Ayatollah og så videre billeder af dem. Ja, der er lidt pres. Hvis man taber det de kampe dernede, så har man det ikke godt, tror jeg. Nå, pyt med det. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Det var en fornøjelse. Lidt kort afsnit. 2 hurtige kampe, og så videre. Tak for nu. Vi ses. Hej hej.